Men Jessen, vi får 3 point i dag her i Randers. Hvordan ser du sådan hele kampen? Jamen, jeg synes, vi starter utrolig godt. Forholdt lidt på bolden og spiller os til et par muligheder. Men derefter falder vi i niveau i første halvleg og er under pres de sidste 20 minutter. Men forholdt 0, og det er altid et godt udgangspunkt for de sidste 45 minutter, når der står 0-0. Kommer fint ud til anden halvleg og kommer foran, og derfor er vi rimelig komfortable, synes jeg, og skaber også en enkelt eller to store chancer udover, som vi på en god dag nok har scoret på. Så har vi også en god målmand dernede og et forholdsvis solidt forsvar, som gør deres arbejde i dag, og det er det, der skal til for, at man vinder 1-0. Nu de her 3 point, de sikrer jo, at vi kan blive i Superligaen et år mere mod alle Lodger selvfølgelig. Hvordan har du det lige nu med det? Nå, ja, personligt har jeg det rimelig afslappet med det. Jeg synes, vi har været overlevende i et stykke tid nu. Nu er det selvfølgelig matematisk sikret, men jeg synes, vores forår har indikeret, at det var den vej, det gik. Vi har lige haft et par enkelte nedture i de sidste par kampe, eller nogle af de sidste kampe ellers, men i dag viser vi, hvorfor det er, vi hører til her. Og nu er det matematisk sikret, og vi kan gå ud og nyde de sidste 3 kampe ekstra meget. Så det er et dejligt udgangspunkt at have. Ja, hvad skal vi så arbejde videre med frem mod de her næste kampe her, men måske også næste sæson? Nå, men vi skal prøve at se, om vi kan udvikle vores spil lidt mere, blive lidt mere komfortable på bolden. Vores defensiv er forholdsvis solid, som vi også viser i dag. Så jeg tænker, det er lidt det, vores kære træner han vil kigge lidt på.